Velkommen til Buller. Buller, han er taget til Norge. Og det er første gang, at Buller han er væk fra Danmark. Men grunden til, at Buller er taget til Norge, det er fordi, at Buller han havde en onkel Bent. Og Bent, han er død. Ja. Og Bent han havde et dejligt hus, som Buller har fået lov til at arve, hvis han vil passe på det og sætte det lidt i stand. Men jeg tror ikke, der skal laves så meget med onkel Bents gamle hus. Jeg har set nogle billeder, og det er et rigtig fint hus. Et rigtig hyggeligt, dejligt hus. Lidt ude på landet, med masser af sne. Og Buller, han kan bare lave snemænd og ismænd og tismænd og ikke tismænd. Og til sommer kan Buller lave vandmænd. Så det glæder Buller sig rigtig meget til at vise. Jeg er der lige om lidt. Det bliver spændende. Let's go. Yes, så er Buller ved at være ved huset. Og Buller, han glæder sig rigtig meget. Han glæder sig så meget, at han kan slet ikke være i sin krop mere. Og det er lige før, at Bullers spiser, de bare klapper mod hinanden. Så meget glæder jeg mig bare. Det er så hyldende spændende, det her. What an adventure we have going on here. Hold kæft, nu. Hvad er det for noget, Bent? Hvad er det for noget? Det kan ikke være det her. Der er træer i, Bent. Ej, hvor du sover dårligt. Men der er bordet indvendt. Det er godt nok et ringehus. Jeg tror, det har det, man derhjemme kalder for en C4. Nå. Der er ikke andet for, at Buller ham har arbejdshandskerne på. Jeg siger tak. Ja. Godt nok et dårligt hus, Bent. I må aldrig sige ja til at arve noget, I ikke har set før. Det er altså for langt at køre. Og der var 10 timer hjem til Danmark igen. Jo.